Hej, mit navn er Anne. Jeg er 44 år. Jeg har brugt Danish Skincare i et par år nu, og jeg er virkelig, virkelig blevet glad for det. Inden jeg brugte Danish Skincare, der brugte jeg et mærke, som faktisk jeg fik anbefalet af dermatologer, og som også er rigtig, rigtig dyrt. Men jeg havde stadig sådan de her bylleagtige, det var ikke rigtig bumser, for der var ikke noget i dem, men det var sådan nogle knopper rundt omkring, som bare ligesom blev ved med at være der. Og efter jeg har brugt Danish Skincare måske, det var efter et halvt års tid, så begyndte de at gå væk. Og jeg har ikke haft dem siden. Derudover så havde jeg ret store problemer med sådan mange forskellige farver i min hud. Jeg har stadig lidt tendens til det, men det er blevet meget, meget, meget pænere. Og det kan holdes nede, særligt herover der havde jeg sådan de her pigmentforandringer, som var sådan, altså jeg var nærmest helt mørk her og hvid hernede. Det har udlignet så meget, efter jeg nu kun bruger Danish Skincare. Så jeg er stor fan af det, jeg synes det er vildt godt. Så anbefaling herfra.